side af salen. Er I klar til at tage godt imod The Good, The Bad? Sang nummer to, det mest følsomme, og ellers så fyr den bare af fra nu! Vi skal over til The Rave. Også to numre i streng, men hvor vi jo har fået meget melodi og meget sjæl fra jeres musik indtil videre, så kunne jeg godt tænke mig, at jeres anden sang i jeres lille korte sæt nu her, er det mest vrede nummer, I kan finde frem til. I må gerne lige stå og kigge lidt på hinanden og så sige, what? I hvert fald så er det El Twang, det er El Fuerto, det er
El Fajador og La Chiquina, som er sammen som El Rey. Og I er klar? Vi er klar! To nummer i streg fra El Rey! Er I klar? Okay, her er det Kasper! Thank you.
Okay, okay. Nu er vi kommet til et punkt her i vores koncert, hvor vi bare groover i det samme og det samme og det samme og det samme, indtil der kommer en ny guitarforstærker. Sådan er det, rock and roll. Så nu skal I bare drømme en drøm om en hurtig bil eller et eller andet. For det her, det er den ondeste sang. Den er faktisk så ond, at der ikke engang forstærkeren vil spille den. Pure evil. Så hold ud, hold ud! Vi holder ud! Very så forsøger vi bare at brænde guitarforstærkeren af. Og nu har Firetone ganske god tid til at få skiftet den der forstærker. Jeg synes godt, at vi klarede godt igennem. Så godt så Manoj over fra det andet hold, som er blevet nødt til at komme ind foran scenen. Tænk, what the fuck is going on? Hvordan holdt den kørende? Det havde været godt gået. Synes I ikke også, det var godt gået? Yes! Altså, jeg synes, de spillede meget fint. Der var et riff, der mindede mig om Slayer, og jeg kan godt lide Slayer. Rain and Blood. Angel of Death. Hvad så? The Good, The Bad. Spiller I den med Slayer, eller hvad? Hvad siger du? Spiller I den med Slayer, eller hvad? Nej, noget, der er lidt hårdere end det. I skal spille tre numre i streg nu. Og et eller andet sted i det lille sæt, der må I gerne spille det nummer, som får publikum til at tage tøjet af, simpelthen. Men det skal nok kunne lade sig gøre. Og tre numre i streg fra mine damer og herrer, drenge og piger, gode folk i Aalborg. The Good, The Bad. Nu får I hårdhed. Instrumenter er blevet helt væk. Jeg vil meget gerne høre mig selv. Jeg kan både høre, men også i taleform og også guitaren i PA'et. Det kan godt være, at det er forsvundet på scenen. Det kan være, at det er forsvundet på scenen. Det er der er en forbandelse over det. Først var stærkere, og nu guitaren, altså. Det er en ring forbandelse. Det er tremolo forbandelse! Tremolo forbandelse. Thank you.
Thank you.
Var det tre stykker i streg? Jeg talte til tre. Jeg ved ikke, hvad I talte til. Jamen, jeg talte også til tre. Ja. Hvor er det smukt. Hvor er det godt kørt. Inden at vi fortsætter, og LRA får tre numre lige i streg, så lad os lige prøve at fokusere en lille smule på de der instrumenter. Og ikke mindst det, der kommer ud af dem, fordi du har fået lyd din spade igen. Glimrende. Hvordan serverer man det vildeste twang? Hvordan lyder det? Eller twang? Har du et bud? På den anden side af scenen, fordi der er et stykke legetøj, som man også, når man der står og får lejligt med, som om der ikke var fædersymptomer nok på den scene med de der høje mænd, så er der sådan en hang, oprejst sølvtingest. Prøv lige at fyre den af. Vis os, hvad den der termin kan. Tankens kraft nærmest. Og hvad har vi over på Elrays side? Noget reverb? Vi har mega meget reverb, mine damer og herrer. Ja, men så fyrer den af med noget reverb. Yeah, right. Reverb, det er sådan en ting, som er ligesom, hvis man er i en, det ved jeg ikke, en kirke, ikke? Og man råber, og der er nogen, der siger noget igen. Hvad drikker Møller og sådan noget? Vi har! Hvad drikker Møller? Vi har ingen reverb! Tank, er I klar? Det er sådan, det lyder ind i Møllers mave. Reverb fra El Rey. Det lyder sgu også godt. Og hvad The Adam? Har vi noget distortion af en eller anden art? Som kunne være det. Men som man sjældent ser. Der er over på El Rey side er der El Fuerto, og over på The Good The Bad side er der Johan Lagalette. Jeg tænker to tromslag over for hinanden. Jeg tænker en lille hurtig chase. Hvad siger du til det? Se, nu bliver det sjovt. Sådan der. Vi siger, let's go El Fuerto! We'll be right back.
Johan og det kunne være tage en fuster, fordi at nu er det El Rey, der skal på arbejde. El Fuerte er i den grad blevet varm. I det her lille tre sangs sæt, som vi gerne må spille i rap, så kunne jeg faktisk godt tænke mig, at hvis I havde et lille stykke, hvor La Chiquina kommer lidt frem, og måske spiller en lille bitte bass ting. Og men ikke solo, så i hvert fald markant. Åh, hvad kunne det være? De står, de må gerne lige stå og konferere en lille smule. Og husk, det her, som de dyster om, det er jo den her Svend. Den er ikke stor, men den er i den grad giftig. Skorpion, eller... Prøv en gang at tjekke hernede. Der er et stykke skorpion. Har været levende engang. Hvad var det lige, vi skulle spille? Noget med... Tre sange i træk. Og først noget bass. Ja, gerne noget bass. På et tidspunkt i løbet af sættet. Det behøver ikke at være starten, det behøver ikke at være slutningen, det behøver ikke at være midten. Bare et sted undervejs. Er det alright? Er det så meget alright, at det er alright alright? Jeg er klar til noget mere musik. El Rey! Thank you.
Det var to! Nu, mine damer og herrer, skruer vi lidt ned på tempoet, tror jeg. Og den her god til alle jer. Tak fordi I kom i aften. Den hedder Burlesque. Scene her, som lige tager sådan en sving om til musikken. Det er herligt. Det er smukt. Det er godt. Og vi kommer nu ind i det afgørende sving. De to sidste numre fra i aften. Et til hver hold skal vi nu have fyret af. Og jeg vil bare lige minde om, at El Rey er foran på point 1-0 indtil videre. Og det er jer, der skal afgøre til allersidst, hvem der vinder den her anden afdeling. Hvis man vælger side på et tidspunkt, når de to sidste numre er blevet færdigspillet. Og husk, det gælder altså ikke mindst ære, men også den her Scorpion. Det sidste nummer, som The Good The Bad vil præsentere for, er faktisk noget, som ja, er fuldstændig op til jer, hvad det skal være. Er det ikke bare en dejlig ære at få at vælge det sidste nummer? Hvis I, der står foran scenen, har lyst til at svinge om, så holder jeg endelig ikke tilbage, hvis det er til at danse til. Men lur mig, om det ikke er. Ja, vi vil jo lægge ud med et nummer, som er blevet set på Vimeo af 5 millioner mennesker. Nå. Og de kan jo ikke så fejl. Her kommer 030. We'll be right back.
Sådan der. Vi fik sgu også lige for Schumerne, altså. 0-3-0. The Good, The Bad, det sidste nummer for deres sæt. Det er der sidste nummer for i aften, med mindre det naturligvis kommer til at ende uafgjort. Så kommer vi tilbage til det lidt senere. Det går fra El Rey, der er også valgfrihed fra jeres hylder af fede tracks. Vi skal bare more jer, hygge jer og få folk til at få Er I klar? Det sidste nummer for i aften med mine damer og herrer, El Rey! Okay, kom tættere på for fanden. Tættere på. Det eneste, det handler om nu om dagen, det er jo giraffer og sådan noget, ikke? Ja, Marius, præcis, ja. Men vi har lavet en sang, mine damer og herrer, som handler om Danmarks farligste dyr. Og det er ikke en giraf, det er The Spider!
med El Rey. Jeg synes godt, at lige at begge bands tog det tunge skridt frem her til allersidst. Og der oven købte også gæstevokal på jeres nordlighed, hvis ikke lige helt regnet ud. Nu skal vi prøve at have en afgørelse på runde 2, og lige meget hvad der sker, så håber jeg, at begge bands er klar på at spille bare lige en afslutningsslut. Med enten der findes en vinder eller taber her. Hvis der ikke findes en vinder eller taber, så tager vi en ekstra runde. Vi skal huske på, at El Rey fører 1-0. The Good The Bad har altså 0 point. El Rey har 1. Nu skal vi se, om vi kan få fordelt aftens sidste point. Og det gør vi simpelthen ved den måde, at publikum skal vælge side. På et tidspunkt, når jeg siger til, inden vi når så vidt, så synes jeg da lige, at vi skal give en kæmpe stor hånd til The Adam, Johan Lajkelets og Manoj Ramdas. Something good or bad. Og herover El Twang, El Fuerte, TC og ikke mindst El Thunderbolt Striking Lightning. Firetone. El Rey. Nå. Jeg tæller faktisk fra 3 ned på 1, og så vil jeg i sidde. Er I klar? Ja, hvor er det spændende nu? 3, 2, 1, del jer. Oj, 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 oj. Ej, den er svær. Jeg har overdommeren Mads her. The Good The Bad har vundet 2 år i træk. El Rey er udfordrende, og har rent faktisk fået folk op på scenen også. Så det gør det jo rigtig, rigtig svært. Oi! Vi må sige, at nu er der blevet valgt side. For ellers kan vi ikke holde styr på det. Hvad siger du, Mads? Mads står til dig et øjeblik. Hvem er Mads? Mads, det er Mads. Mads, det er faktisk ham, som I egentlig alle sammen bands, som publikum bør hylde i den grad, for det er ham, der har fundet på ideen. Det er det, Mads. Og Mads, han... vi har simpelthen en vinder. Vinderen af Surf Battle 2014 er blevet... El Rey! Og inden vi kommer for godt i gang, så skal vi have Elena forbi med den her meget, meget smukke, fine Scorpion-flaske. Tak, Elena. Du må meget gerne gå over til El Rey med den flaske. Hvis jeg kender den flaskes skæbne ret, så bliver den delt lige lidt mellem de to bands bagefter. Men jeg synes... Så tusind tak, vi vil godt lige have lov at sige. Ja, det kan jeg da godt forstå. Vi havde jo ikke forventet, at vi skulle vinde over The Good The Bad nogensinde i noget som helst. Så det er en stor dag, og vi har ikke forberedt nogen tale. Men tak, Carsten Holm. Jo, det er tak, ikke mig. Tak, den. Det er står foran jer. Ja, for helvede altså. Ikke mindst. Det er jo fuldstændig tusind fantastisk. Tusind tak. Tak fordi I kom, og tak fordi I gik herover. Og tak for det hele, altså. Det er fantastisk. Men The Adam har også et par ord. Ja. Ja. Jeg hørte ikke lige efter. Nej. What? I for fede! Yes. Ja. Yeah. Nej, de er faktisk ekstremt slemme, altså. Men vi står herovre i hjørnet og sælger alle vores lækre plader. Og alle LV-plader er gratis. På menu og compact disc. Og så vil der være afbrænding af LV-plader over i det andet hjørne. Yeah! Men fordi I også er nogle, I er sportslige ud over det sædvanlige, så ved jeg, at I skal op med en tillykkehymne for El Rey lige om et øjeblik. Ja, altså vi går i gang med at spille vores partysæt her om lidt. Sådan! Til ære for jer. Og tillykke med sejren. Det har været hårdt at have den 2 år i træk. Jeg har været det op til. Adam, det må man sige. Hvad skal vi sige? Sige tillykke. Nej. Bare i sådan Danmarks Noma, og nu er det nok. Ha? Danmarks Noma? Nu er det nok?
Jeg synes bare, vi skal høre noget fuldfed tråd over for den her side scene. Skal vi høre mere musik nu? Ja, bare lige en enkelt to. Det er jo, så skal vi have noget for det jo. Vi skal vinde, så. I får en krammer. Og I får publikums opbakning, er det ikke sandt? Ja, tak fordi I er der med vores side. Og I kan godt gå hjem med resten af jer, fordi vi spiller ikke for jer, vi spiller kun for vores. Resten og I er de bedste. Tak fordi I kom. Resten af jer skal endelig blive, fordi der er også Ray lige om et øjeblik. Men allerførst skal vi høre nogle fede toner med et af Danmarks sejeste rockorkestre. Er Aalborg klar til The Good, The Bad? Fyr den af, boys! Ja. Hey, El Ray giver bajeren ud i gaden her lige om lidt. Vi ses aldrig igen. Tak. Tak til jer. Hvem blev hængende, fordi der er et andet band, som også skal lige spille lidt for jer og for publikum. Faktisk har de ikke spillet i Aalborg nogensinde før. Det er sgu noget af en debut at få i aften. Der var 8 mennesker flere over på den her side, end der var på den anden side. Jeg håber, I alle sammen er klar. Det er ikke i orden. Det er ikke i orden. Men det er fakta. Jeg sender en mail til jer alle sammen. Ja, men altså, der kommer trusselsbrev på nogle af. Or the tremolo style. Mine damer og herrer, de nye champions of Surf Battle 2014. Smuk dansk engelsk på samme tid. El Rey!
i Morales. The good, the bad i Morales. And ready Surf Battle 2014, mine damer og herrer, El Ray. Tusind tak. Giv os en stor hånd til andet bands i aften. The Good, The Bad. Giv os en kæmpe stor hånd til Studenterhuset, for vi må låne rammerne for tredje gang i træk. Elena er lige gået ud for at ryge, men uden hende kunne vi ikke have aftens show, så hende skal over, og hun skal også have en kæmpe hånd. Så er der Mads her, som lige om lidt vil sætte lidt musik på. Han skal også have en hånd samtidig med, I giver jer selv en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd. Tak for, I kom. Selvom I valgte den forkerte side, men det er okay at lave fejl i livet, og man kan altid rette op på det. I år 2015. Så det kalder på et hævntogt. Alle laver fejl i livet. Så derfor mødes vi alle sammen herovre i Strandbaren og udveksler vinyler og compact discs her om lidt. Vi spiller op. Det er det, vi gør. Du er en handelsmand, og du er rockmusiker på en og samme side. Smukker bliver det ikke. Vi ses herovre om lidt. Tusind tak for jer.